ved den begravelse, de havde jo 5 børn, den yngste var Mogens, der var præst i København. Og det var ham, der havde selve begravelsen. Arne Munk, som vi nok kender bedst af navn i hvert fald, han var jo også teolog, men han underviste i hebraisk på universitetet og blev aldrig ordineret som præst. Men han ledede, eller afrundede samværet, det var hjemme i præstegården, ude i teltet på Godspladsen. Og Arendse Lund, der er nok nogle af jer, der kender hende fra fjernsynet. Hun er jo datter af den ældste datter Yrse. Hun ledede samværet, og så var det så Arne Munk, der sluttede af. Og det gjorde han på en meget smuk måde, fordi han nævnte blandt andet de gamle tjenestepiger, som havde tjent i præstegården. Flere af dem var kommet, mens Lise Munk var meget dårlig, og havde siddet ved hende om aftenen og fået hende op af sengen, så hun ikke skulle få liggesår. Og så sagde han, jeg har aldrig set så mange slags suppe blive lavet for at læse et par skefulde i mor. Og han takker dem selvfølgelig på den måde der. Og han gjorde det så smukt, så da jeg sad og hørte ham, så tænkte jeg, det er næsten som en foryngre udgave af Camon, må det være, tænkte jeg. Jeg har jo aldrig kendt Camon. Men da hans plejemor, Marie, var død, og hun var jo i præstegården de sidste år, og hun skulle så føres til Lolland og begraves der, fordi der var hendes mand blev begravet. Og så søndagen efter, siger det søndag efter påske, der holdt Camon en meget speciel prædiken i Vedersø. Han takkede menigheden for, at de havde været så god ved hans mor, mens hun var i præstegården, og takkede, fordi Viggo, som han hed, ham der passede, eller var graver, han havde ladt kirkeklokken at ringe, da de kørte hende ud af sognet og skulle føre hende til Lolland. Og så var teksten til den søndag blandt andet det med at være et vidne om Gud. Og så sagde Kai Munk, hvis man kan stå ved en åben grav med taknemmelighedens tårer løbende ned ad kinderne, taknemmelighed mod det menneske, der ligger i graven, så har det menneske været et vidne om Gud. Og så var hans prædiken stort set en fortælling om, hvordan hans plejemor havde været mod ham, den tid, hvor efter hans far og mor var død. Og det er en meget rørende prædiken, og måske kan jeg nå at komme lidt ind på hvordan han havde det der. Det er jo så 7. klasse, og så har vi sådan ligesom rundet af med mine forskellige besøg der. Men der er selvfølgelig også nogle specielle ting fra den gang, hun var i præstegården. Efter at Camon var død, der var hun der et halvt år, og der var hele tiden 2 politifolk der. Og hun sagde, at det var forfærdeligt. Det var en ubehagelig tid, sagde hun. Og der oplevede hun også, fortalte hun, at der var indbrud. Og det var sådan nogle mærkelige ting, der var blevet stjålet. Han havde haft en broderet kaffedug med fra sit biologiske hjem. Den var blevet stjålet. Og så havde den aften tyskerne kom og hentede ham. Der havde de jo sagt til Lise Munk, hun skulle pakke en kuffert. Og det behøvede ikke være så meget i den, for det ville ikke vare så længe. Og man mener jo helt bestemt, at Kai Munk var jo klar over, at han ville blive hentet af tyskerne på et tidspunkt. Men man mener, at både Lisa og ham, de troede, at han blev sendt i koncentrationslejr. Og så har Kai Munk sagt, at det kan jeg jo ikke overleve. Det er mit helbred ikke til. Så det var vist nok, kom bag på mange, at det var den her metode, tyskerne valgte. Den blev stjålet, den kuffert. Og Lisa sagde til os, at hun har fået den tilbage med blodpletter på kufferten og blodpletter på det tøj, der var i den. Og hun sagde, at jeg vidste som dårlig nok, hvad jeg skulle gøre ved den, men så slap jeg da for de spekulationer, sagde hun så. Og så var der enten 1 eller 2 flasker vin, der var blevet stjålet. Og det var vist nok en særlig flaske vin, der var blevet stjålet. Fordi den sidste juleaften, de havde sammen, der havde de to mødtes op på loftet, på det bare loft. Og så havde Camon skrevet et smukt digt til hende, og givet hende det sammen med den her flaske vin. Og det digt, han skrev til hende, det var... lad os se, hvor er nu, jeg har den her. Men i hvert fald slutter digtet med nogle meget smukke ord. Men jeg tror, jeg kan finde digtet her. Nå, men det gør ikke noget, for det er slutningen. De 2 sidste linjer, det var lyset spil på livets vej skylder lykkelig jeg dig. Og det har børnene selvfølgelig vidst, at det var noget, der betød noget for deres mor.
Så de har sat de to linjer i dødsannoncen, dengang hun var død. Og jeg tror også, at de er blevet nævnt i en anden. Men jeg kunne jo sende de her rundt, og så vil jeg lige sende et par eksemplarer med. Det er jo sådan, at den Camoens selskab, som er blevet oprettet, de udgiver et blad 4 gange om året. Og jeg mener også, at de penge, de går blandt andet fra det, som staten har bevilget. Fordi tanken med hele Camoens selskab er jo, at man skal blive ved og oplyse om, hvad Camoen stod for, og hvad han gjorde osv., sådan at det ikke bliver glemt. Og man kan melde sig ind i den forening. Jeg kan ikke engang huske, det koster ikke så vildt meget. Det er vist på 100, godt og vel 200 kroner om året. Men I kan lige prøve at se det. Så fortæller jeg bare videre. Jeg spurgte hende en gang, da jeg var ude, om hun ikke var bange for at bo alene. Præstegården ligger jo sådan 2-3 km uden for Vedersø. Og hun, ja, der var godt nok meget af tiden boede der en i forpagterboligen. Men hun har også jo været alene derude. Så sagde jeg, er du aldrig bange for at bo her alene? Så sagde hun, nej, Kai har lært mig aldrig at være bange. Og han var selv frygtløs. Det siges jo også, da tyskerne kom og tog ham, at han røbede ikke spor frygt. Han sagde jo til Lise, stol på Gud, Lise. Nu kan jeg ikke beskytte dig længere. Og så tog de ham jo med ud. Men så var der fortalt hun alligevel, at der var en morgen, hun kom ned. Hun sov ovenpå, det gjorde de ikke, da han levede. Men der var en morgen, hun kom ned i køkkenet, og så stod askebægeret fuldstændig fyldt med cigaretskodder. Hun låste nemlig ikke sin dør. Og hun var så klar over, at der havde siddet et menneske der hele natten stort set. Jeg tror nok, hun fandt ud af senere hen, at det måske var en tidligere tjenestepige, der var kommet. Men hvorfor hun så ikke blev til om morgenen, det er jeg ikke klar over. Men hun blev ikke bange. Der var jo i forpagteboligen, der var jo ikke forpagtet derude længere. Og der var så en tidligere politimand og hans kone, der havde lejet sig ind der. De nåede at bo der samtidig med Lise Munch. Men han døde så først i 90'erne. Og hans kone, hun bor derude nu, Margit Pedersen. Nej, Madsen hedder Margit Madsen. Nu er det så hende, der bor helt alene derude, for nu er der jo ikke andre. Men hun er så heller ikke bange for at bo der. Og så skal jeg lige huske at have med også noget, hun fortalte, da vi besøgte hende, at hun var oplevet, det må så være i 45, at hun flyttede jo til København et halvt år efter, at Camoen var død. Og så har hun været hjemme og besøgt, jeg tror, sine forældre. Og da hun så rejste tilbage over Fyn, så blev toget bumpet, og de måtte flygte ud af toget. Og hun kunne jo kun have et barn i hver hånd, og da de er større, de måtte så prøve at klare sig selv og skjule sig bag ved et eller andet. Heldigvis skete der ikke noget. Det samme tog var min svår med, der gik han på Herlufsholm kostskole, og han har lige standen oplevet det der med at flygte ud af toget. Og en af vores tidligere kolleger på skolen, Søren Hansen, han havde også været med i det tog, så de er sådan flere forskellige, der har oplevet den bombning. Men så fortalte Lisa os, at man troede, at det var tyskerne, der havde bombet toget. Men det viste sig, at det var englænderne. Og det var fordi tyskerne, de havde ladt sive ud, at der ville komme en våbentransport over Fyn. Og den ville englænderne jo gerne ramme, men så havde tyskerne været så snu og grimme, synes jeg da, at sende persontog afsted først for at narre englænderne. Og så var det så persontog, der blev bombet. Jeg kan ikke huske, om der må jo nok have været nogen, der døde, men det kan ikke huske, hvor mange der var. Og så sagde lige som ung, nemlig da vi stod i gang og skulle sige farvel, ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal mene. Tyskerne dræbte min mand, og englænderne bombede mig og mine børn. Så det er jo klart, det har været svært for hende. Ja, og så skal vi lige have med, fordi hun er jo så en almindelig pige fra sognet. Hendes forældre, de havde en meget, jeg vidste nok den største gård, der var i sognet. Hendes ungpigenavn, det var Strandbygård, og man siger, at den slægt var meget, meget velhavende. Hun blev som sagt født den 8. september i 1909, havde det godt. Hun havde 2 store brødre, så hun siger, at hun blev sådan set ikke forkælet, for når der var sådan arbejde, så var det jo drengene, og var det sådan, at der vankede skænd, så var det også drengene, der mest fik det. Men hun var så en del hjemme fra skole, da hun var i den alder, fordi hun døde noget, både fik tit lungebetændelse, hun havde noget bronkitis og sådan noget, så hun
havde sådan flere fridage. Og faren, han var så god ved, moren havde sagt til hende, jeg tror ikke, du blev ret gammel. Men det blev hun jo da så. Faren, han var så god ved hende, for han lavede dukkehus til hende og møbler og sådan noget. Og så kunne hun jo lege dagen lang med det, hun meget, meget gerne ville. Hun ville nemlig, hun sagde selv en gang, hvis ikke jeg var blevet en præstekone, så tror jeg, at jeg var blevet sådan et eller andet med at rådgive folk i forretninger om farver og stoffer og sådan noget. For det havde hende stor interesse. Og så er der så nogen, der tror, hun er blevet konfirmeret af Kaj Munk. Og det er der, de har lært hinanden at kende. Men det er hun altså ikke. Det år, hun blev konfirmeret, der var de uden præst. Den forrige var gået på pension, og de ventede så på at få en ny præst. Så Kaj Munk var over at prøve at prædike om vinteren i 1924, som hun blev konfirmeret året før. Hun skulle så bestemt for hende, hun skulle på stab i efterskole, og det syntes hun ikke særlig godt om, for hun sagde, at det var sådan en streng disciplin, og hun sagde, at jeg havde meget djævelskab i kroppen på det tidspunkt. Så kom hun jo så hjem igen fra efterskolen, og det er så det år, hvor Kaj Munk han skal starte. Og han er, og som jeg sagde, over prøveprædike i januar måned. Og det er sådan en herlig beskrivelse af, da han var derovre. Fordi han skal jo så helt på menighedsrådet bagefter. Og så siger han sådan her. Så var vi hos to elskværdige lærerfolk i en helt ny skole. Læreren var Fynbo, hørte jeg straks. Så et væsen i retning af et menneske var der dog altså i sognet. Og så siger han, nu kom der en del folk, der blev forestillet for mig som menighedsråd. Rare og hjertelige ansigter. Men de talte et sprog, som vi ikke havde lært i skolen, og som jeg forstod mindre af end hebraisk, selvom de lød efter engelsk. Og det har så været vestjysk. Og det forstod de altså ikke, de gave mennesker. Eller det forstod han altså ikke. Og så siger han også om dem. Og de kiggede jo så efter mig, da jeg kom gående op af midtergangen i kirken. Og så siger han, nej, de viste ikke deres nysgerrighed, for det er jyderne, det er de forværdige til. Men øjnene sad på stilke herude, så de så alt, hvad de ville se. Men det her med, at han ikke forstod dem, det har jeg selv oplevet. Jeg kommer jo fra Hurborg, som barn kunne jeg kun snakke jysk. Så det at lære rigsdansk, det skulle vi lære, da vi kom i skole. Og det var for mig som et helt nyt sprog at lære. Men så var vi, som unge mennesker, der var vi på en tur. Jeg tror, vi havde været på Bornholm til noget sangstævne. Og så havde vi en dag i København. Og vi var så fire unge piger, der ville ind på Christiansborg og se de her flotte repræsentationslokaler. Og der var en af pigerne, hun snakkede meget, meget bredt vestjysk. Og hun havde også snakket måske lidt højt. For så kom der en af kustoderne hen til os. Og i fuld alvor spurgte, om vi var de engelske damer, der havde bestilt rundvisen. De kunne simpelthen ikke høre, at vi var danskere. Så jeg kan sådan set godt forstå, at Munk kunne have sin besvær. Men Lise Munk, hun fortæller altså, at hun var med, dengang han blev indsat der om sommeren i 1924. Men hun tænkte ikke så meget. Han holdt en stærk prædiken, sagde hun, til en ung mand at være. Han havde også nogle meget store talende øjne. Men ellers hæftede hun sig ikke meget ved den præst. Han var den nye præst, og hun var kun interesseret i at komme væk fra Vedersø. Hun ville gerne ud i verden. Hun får så lov til at rejse til Fyn. Jeg mener, det var noget familie, der drev et højskolehjem over i Aalrup. Og der kom hun over. Og var der i hvert fald over et år. Men så kommer det besked hjemmefra, at moren er blevet syg. Og de ville så gerne have hende hjem til hjælp på gården igen. Hun var ikke meget for det. Og hun sagde, jeg var lige blevet selvstændig, og jeg ville gerne have blevet derovre. Men jeg synes heller ikke, jeg kunne sige nej til at hjælpe dem derhjemme. Så hun kom hjem igen. Hun havde været glad for, at det halve år, hun havde været på, efter hun havde været på efterskole, der var hun meget glad for at være i Vedersø. For den her lærerpar, som Kaj Munk havde truffet, de hed Fjelking til efternavn. Og de var meget dygtige og gode ved de unge mennesker. Der blev oprettet ungdomsforeninger, og der var mange forskellige underholdning. Så der hun syntes, det var rigtig dejligt at være der. Men nu var han rejst til Als, og hans kone var selvfølgelig rejst med, og nu syntes hun faktisk, det var kedeligt at være i Vedersø. Men hun deltager jo i det ungdomsliv, der er. Kaj Munk, han kender hende ikke. Og han går jo alene der i præstegården, som ligger de her 2-3 km uden for byen. Og han har ikke heldet med sig. De skuespillere, sagde han, skriver og sender ind til Det Kongelige Teater, kommer tilbage. Han har skrevet skuespillet i 5 akter,
en idealist. Og det kom tilbage med den besked, at det var for langt, han skulle korte ned. Og det ville han jo ikke. Og han gemte af vejen. Og alt, hvad han sendte ind, det kom tilbage. Så han var ved at miste modet. Og så lagde han sig på knæ foran sin kakkelovn og begyndte at fodre kakkelovn med en hel del af det, han skrev. Så kom han til en idealist, og så kunne han alligevel ikke få sig selv til at brænde det. Så mod sin vilje skrev han det om og sendte det afsted igen. Og så var han utålmodig, og han tænkte, nej, han skulle over til København, han skulle vide, hvad der skete med det her skuespil. Og han vidste, der var en professor, Hans Brix, som de kongelige teater altid benyttede til at læse noget nyt. Og så opsøgte han Hans Brix, og jeg tænker, det har væltet ud af ham med beklagelser om, hvordan han havde det, og han gik alene der i præstegården. Han havde der mange gæster, men de rejste jo alle sammen igen. Og så sagde Hans Brix til ham, Kaj Munk, de skal tage hjem til Vedersø og gifte dem. Og så skal de tage hjem og skrive skuespil om bønder. For dem er der ikke nogen, der har taget højtidligt før. Og så tog han hjem til Vedersø og skrev ordet, som nok er det, vi kender allerbedst. Han havde året før haft en meget stærk oplevelse, at der var en ung kone, Marie Sand fra Vedersø, der var død i barselseng. De havde to små piger, akkurat som vi kender fra ordet, havde lige fået en lille dreng, og havde glædet sig meget til den her lille dreng. Fødslen var gået godt, men så forblødte moren, og den lille dreng dør også. Og Kaj Munk kommer derud som præst, og det gør et voldsomt indtryk på ham. Og alt det, vi oplever i ordet, det er faktisk det, han oplevede, da han var på besøg i det hjem. Han skrev et meget, meget langt brev hjem til sin mor, og fortæller, hvor forfærdeligt det var. Og han skrev, og tænk da mor, manden kyssede livet. Og det ser vi jo også i ordet, at ægte manden bøjer sig ned over sin døde kone og kysser hende. Så det kom der i hvert fald et godt skuespil ud af. På vejen hjem til Vedersø, der rejser han omkring Als, for han ville da lige besøge de her lærer Fjelking. Han fortæller jo så også Fjelking alt det hele. Og så siger Fjelking, ja han sagde jo ikke så meget, han gik hen og hentede et album med billeder af sine tidligere elever. Og så slog han op på et bestemt billede, og så pegede han på en bestemt pige, og så sagde han, Kaj Munk, hende der, Elise Marie Jørgensen, hende skal de gifte dem med. Hun er den kønneste pige i sognet, og hun er utrolig velbegavet. Og han tager hjem, og nu har han jo fået en god idé, og den skal føres ud i livet, så han melder sig ind i ungdomsforeningen, og han foreslår, at de skal spille et dilettantstykke. Jeg tror, det var Soldaterløjer, og han skulle være instruktør. Lise fik den kvindelige hovedrolle, og så var der så nogle mænd, der fik den mandlige hovedrolle. Og så fortæller hun jo så om, at der kom jo så en eller anden øm scene, en kyssescene. Og så sagde han, at sådan noget, det skulle udføres meget korrekt. Så han ville lige demonstrere, hvordan man gjorde det. Og så sagde hun, at der var millimeter imellem vores læber. Og hun siger, for øvrigt, så lagde han ikke skjul på, hvad der var hans hensigter. Og han var kun medlem af ungdomsforeningen i halve år, mens hans kur mejeri stod på til hende. Så da de skulle have premiere, så skulle der være fest bagefter. Kaj Munk kunne ikke danse, og hun ville meget gerne danse. Så sagde han til hende, jeg vil cykle til Tim, til min kollega der. Vil du så ikke vente på mig her kl. 12, når festen er færdig? Så vil jeg komme og følge dig hjem. Og det gjorde hun jo så. Da de så kom ud, og det er så langt ude, det er ude i Vedersø Kær, så der var langt, og han har stillet sin cykel ind i byen, så friede han til hende. Og så sagde hun, jeg sagde hverken ja eller nej, men jeg slog min arm om hans hals, og så gav han mig et kys. Og så havde hun, sagde hun, så havde jeg fået dårlig samvittighed over, at han skulle gå den lange vej alene. Og jeg gik selv ned i vores park og gik rundt imellem æbletræerne og tænkte, hvad skal jeg vælge? Hun synes, hun var så ung. Hvis hun nu valgte at blive gift med ham, så var det ligesom om, hun mistede sin ungdom. Hun følte, hun stod ved en korsvej. Hvad skulle hun da vælge? Men hun var selvfølgelig også forelsket i ham, det var hun godt klar over. Nå, men så sker der jo mange skæve ting. Han havde jo haft tid, det var jo ham selv, der bestemt, at han ville have hende. Og han havde haft tid til at få prøvet sine tanker af. Det havde hun jo ikke. Og så ville han, at hun sådan meget hurtigt skulle være klar på sig selv. Han vidste godt, at han kunne ikke holde op med at digte. Og det måtte hun altså leve med. Han vidste også godt, at hans økonomi var ikke særlig god. Og det måtte hun også leve med, trods det, hun var vant til velstand. Så skal vi snart holde den på. Han vidste også bare, at han var en speciel person. Og sådan var der mange ting, som han kunne ikke. Han måtte også rejse en del til udlandet, og hun måtte jo så finde sig i enden og skulle med, eller være alene hjemme og sådan noget.
Men det havde han jo tænkt igennem, og hun skulle så alt for hurtigt efter vores begreb tage stilling til. Men vi skal lige have med inden kaffen, at så er nu kort tid efter, at han er fritidsinde, så skal der være bryllup i sognet. Og det er købmand Skytte, der også var formand for menighedsrådet. Hans datter skulle giftes, og Karl Munk var selvfølgelig inviteret med som præst, som gæst. Og så står de unge piger i gangen, alle dem, der skal servere, og Lise, hun er imellem dem. Og da Karl Munk kommer ind i gangen, så går han lige hen til hende og tager hende om halsen og giver hende et kys i alle folks påsyn. Og de jo måber jo, de aner ikke, at de er kæreste. Købmand Skytte, han bliver så forlegen ved det hele, og han siger til Lise, om ikke hun vil sidde med ved bordet. Og det siger hun nej tak til. Og så sagde hun, det kan godt være, at Kaj synes, det var sjovt det her. Jeg synes det i hvert fald ikke. For hvor jeg gik og stod den aften, så sagde folk så det. Bip, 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 bip. Nå, men det bliver værre endnu. Fordi ganske kort tid efter det her, så er der en annonce i Ringkøbing Amts Dagblad. Og der står en annonce, fordi, hvor der står, at sognepræst, han hed jo Kaj Harald Leininge Petersen, var han født. Og så har han jo så fået munknavnet for jer til. Han havde indgået forlovelse med Clara Alma Petersen fra København. Og hendes far var restauratør, S. Petersen. Og folk var dybt forarget. Hvad var han der for en præst? To piger. Og han købte en guldring i København, han gik med. Så det her med, at faren var restauratør, det var næsten det værste af det hele. For han kæmpede jo mod spiritusbevinden på hotellet i Vedersø. Og satte sin stilling ind på det med afstemning og det hele flere gange. For han ville ikke blive i sovnet, hvis de skulle have spiritusbevinden. Og så er han nu selv i København og drak, når han var derovre. Så de var dybt forarret. Og der var især nogen, der var forarret. Det er jo desværre kvinder. Og dem havde Karl Munk et dejligt navn til. For når de var i byen, så havde de jo deres fine kjoler på. Og jeg ved ikke, som barn, der var der noget, der hed møl. Jeg synes aldrig, vi mødte dem mere. Men... Og så var der jo mølkugler i skabet. Og når så de kom i byen, så lugtede de jo langt væk. Så han kaldte dem for mølkuglekjolekoner. Og dem kunne han ikke lide, for de sladrede. Og der var så en af de her koner, der havde skrevet et vredt brev til ham om det her kæresteri med en i København og en i Vedersø. Og så svarede han hende meget venligt tilbage og skrev, at jamen, altså, det er da en sag mellem pigerne og ham, om han vil have to kærester. Og de kan jo bare gøre to ting. De kan enten sladre til provsten, eller de kan bare sladre selv. Og han var da ligeglad med, hvad de valgte. Men det kommer jo så frem selvfølgelig, at det er Lise og ham, der er kæreste. Og det viser sig senere, at den her forlovelse i København var ganske ufarlig. For det var en dame meget ældre end ham, som han havde haft værelse hos en gang. Og hun havde været som en mor for ham. Så der skete jo. Provsten kom også på besøg og skulle gratulere ham. Og han var jo næsten nødt til at holde sig til annoncen i avisen. Men det var helt tydeligt, at han skulle have noget mere at vide. Og Karl Munk havde jo nok tænkt, det er provstinden, der har sendt ham. Og så snakkede han med siger katten om den varme grød. Indtil han ikke gav det mere, og så greb han en buket, jeg tror det var violer, der stod i en vase og stak i hånden på provsten, og sagde han, tag nu den her buket med hjem til provstinden og se til hende, at Karl Munk hverken bekræftede noget eller afkræftede noget. Og man siger, at provsten han kom ret hurtigt ud af døren. Der var lige snak her ved bordet, altså den der bryllupsannonce, eller forlovelsesannonce, det var jo så en Karl Munk selv at sætte i avisen. Så det var jo det. Det ikke var særlig smart for hende i hvert fald. Men hun vidste altså ikke noget om det. Hun sagde, at søndagen efter var hun i kirke, og der har han ikke guldringen på. Og hun kendte ikke annoncen. Og han jo nok vidste, hvad for en avis de holdt derhjemme, så han kunne sætte det i den anden, så det skete ikke noget. Men så skal de jo så have afgjort, hvad hun skal nu, eftersom hun jo så har valgt at ville giftes med ham. Hvad skal hun så? Så stemmer de, at hun skal på Ry Husholdningsskole. Og så er det så en dag, hun skal rejse derned, og hun rejser fra den her lille burstation deroppe ved Nahen og Lemvig, og hvor både Karl Munk og forældrene de står og vinker til hende. Så skal hun skifte tog i Holstebro, og da hun så kommer der, så står Karl Munk der, han er kommet før hende, og så siger han til hende, du skal ikke til Ry i dag. Jeg har ringet dig ned og sagt, at du kommer først om nogle dage. Du skal med mig til Lolland. Og hun var jo en voksen pige, hun kunne have blevet gal og sagt, det skal du i hvert fald ikke blande dig i, du skal ikke begynde at ringe på min vej og sådan noget. Men hun sagde, jeg ved ikke, om de sagde OK dengang, men hun tog i hvert fald med ham til Lolland. Og de kom om aftenen til hans forældre, og de anede ikke, han havde en kæreste, de anede ikke, han kom. Men hun blev taget godt imod, og hun sagde, hun mærkede med det samme, at der var sådan et godt forhold imellem Kaj Munk og så hans plejemor. Det var jo hans biologiske mors kusine, Marie, som blev hans mor. Hans rigtige far er død, da han var halvanden år. Han var gaver,
og havde forretning og værksted inde på torvet, i samme bygning, som Kamon blev født. Men han døde af et hjertetilfælde, da Kamon var 1½ år. Og så fik moren tuberkulose og døde, da han var 4-5 år. Men så havde hans mor taget ham med på en tur til Lolland, eller en dag ned, hvor Marie og Munk de boede. Og så havde hun snakket med hende om, hun vidste jo, hun skulle dø, om han så ikke godt de ville tage Kaj. Hun havde selv oplevet at miste sine forældre, og der var de var vist 4 eller 5 søskende, og de ville sendt rundt i sognet, hvem der nu ville have dem, mod penge selvfølgelig. Og der var hun kommet i et hjem, hvor der var andre børn, og hun syntes, der blev gjort forskel. Og det ville hun ikke Kaj skulle opleve. Og hun vidste, Marie, de havde ingen børn. De havde selvfølgelig gerne ville have børn som andre ægtepar, men hun har haft en abort og har så ikke senere fået noget. Og der ville hun så gerne, Kaj skulle vokse op. Og Marie lovede så, at hvis det kunne lade sig gøre, og så ville, var det i orden. Han kom nu hos en moster til at begynde med, men hende bror han sagde ikke så meget om, og hun var husbestinde hos en mand, hvor der var en søn. Og det, de havde det vist ikke alt for godt sammen, de to drenge, så han kom så ned til Marie. Men familien behandlede han ikke særlig pænt, den dag, at moren blev begravet. Der havde hun trådt hen til graven og sagt, at de godt ville tage ham, hvis det kunne passe sammen. Og så havde hun på et eller andet tidspunkt også givet udtryk for, at når nu de skulle have ham, så var det jo også rimeligt, at hvis de fik lidt med af det, der var efter hans mor. Jeg kan ikke huske, om det var en dyne eller et eller andet, hun snakker om. Men der havde hun så fået den besked fra den øvre familie, at der ville blive en auktion over det, der var, og der kunne hun jo bare byde ind. Så det var ikke fordi, de var særlig venlige stemt over for ham. Men så kommer han så derned, og så fortæller han selv, han har jo skrevet den her dejlige bog, Foråret så sagt det kommer. Og den er for bemærkelsesværdig ved, at der er en plads, hvor han skriver, at det er jo tidligt, han skriver sine erindringer, men det skal fortælles om senere. Og det man jo så aldrig kunne finde ud af, for det er bare en tom plads jo. Hvorfor han har skrevet sin erindring så tidligt. Måske var det, fordi han vidste, han ville dø ung, eller også måske, fordi han var jo sat under censur, så det var meget begrænset, hvad han kunne få ud. Men der fortæller han nemlig om, at da han så kommer derned til Maria og Munk, så ville hun gerne, at han skulle kalde hende mor. Og det ville han ikke. Han sagde, sådan svigte man ikke dem i himlen. Men så blev det juleaften, og hun havde så pyntet et juletræ, og han kalder det i sin bog for en lysende engel. Og så sagde han til Marie, når du har pyntet sådan et flot træ til mig, så vil jeg også kalde dig mor. Og så blev Munk jo hans far, og så Munks forældre, de boede der også, Trine og hendes mand, og de blev så bedstefar og bedstemor.